var musiker, lige fra jeg var barn af. Men jeg kunne ikke tillade mig hverken over for mig selv og andre at sige, at jeg ville være musiker, for jeg kunne jo ikke spille. Jeg hedder Morten Hintz, og jeg bor i Dragør. Hej. Lars. Hvad kan jeg hjælpe dig med? Jeg skulle have et par sko. Ja. Hvad danser du? Jeg danser ikke. Nej. Jeg spiller orgel. Ja. Så jeg skal have et par orgelsko. Ja. Har du det? Det har jeg. Ja. Har du nogle... Hvad plejer du at bruge? Ja, altså jeg faktisk tager mine gamle med. Ja. Dem kan du lige se. Men jeg er meget interesseret i at se, hvad du har, men... Ja. Sådan et par gamle slæver her. Ja. Ja. Fint. Ja. Jamen, lad os kigge på det. Skal vi kigge på det? Ja, det gør Mit første møde med musik, det var jo gennem min familie. Ja. Ja. Det gennemsyrede os, at min far spillede klaver, og at vi sang sammen. Og det er størrelse... Det er størrelse 46. Det er 46. Der er ingen tvivl om, at det er det, der har sat det hele i gang. Ja. Det kan jeg godt forstå. Sådan. Så får du med der. Værsgo. Tak skal du have. Det var godt, han spillede faktisk rigtig godt klaver. Og det var en fast del, at der var musik i huset, når han var hjemme. Og vi stillede op ved klaveret og sang fælles sang. Det var en stor fornøjelse. Det prægede mig rigtig, rigtig meget. Der findes sådan nogle butikker stadig, ikke? Og når min far røg i lørdag aften, så vidste jeg, at han var hjemme. Det gav sådan en god tryghed. De var mindre end dem der. Jeg kan huske en gang, hvor jeg vågnede op efter at have sovet, og jeg kigger ud af vinduet og ser store snefluk, der vælter ned. Det ser jeg i gadelygten sker. Og så hører jeg, at min far sidder og spiller på klaver i stuen ved siden af. Når jeg hørte nogen spille klaver, hvis de ikke så det, så kunne jeg finde på at stå bag ved dem og dirigere. Så jeg havde det på en eller anden måde i mig, jeg kunne godt se mig selv som en stor dirigent, allerede som barn. Det stykke musik, jeg arbejder lige nu, det er simpelthen det vigtigste stykke musik for mig.
det er en meget stor glæde faktisk, at musikken er i mig. Da jeg spurgte mine forældre, om jeg måtte spille klaver, der var de fuldstændig enige, det kunne der ikke være tale om. Det måtte jeg ikke. Det var jo også en udgift, og de var meget økonomiske. Men jeg tror gerne, de havde undet mig det, men jeg tror ikke, at de ville risikere, at ligesom min bror pludselig så kastede det fra mig igen. Jeg ville gerne have begyndt tidligere. Altså dette er jeg begyndt at spille klaver som 16-årig først. 16-17-årig. Det har jo betydet, at det aldrig er kommet ind under huden som en ting, jeg bare gør. Det har altid været noget, jeg skulle kæmpe med. Jeg er ganske god, det er slet ikke det. Men det har aldrig været sådan, at det bare... Jeg er ikke virtuos, jeg kan ikke spille hvad som helst. Det havde været dejligt. Til gengæld har det den positive betydning, at alt, hvad jeg har kæmpet mig til, har været en kæmpe glæde, en kæmpe tilfredsstillelse, netop fordi jeg har måttet kæmpe for det. Så på den måde har det nok været godt alligevel. Hvordan har du været vinduespusser, så? Pusset vinduer i kommunen i 47 år. I 47 år. Så du slår mig med næsten 10 år. Og det bliver ved med, fordi jeg stopper ikke, selvom jeg er blevet pensionist. Nej, det gør jeg heller ikke. Der er jo ikke to orgler, der er ens. Hvert eneste orgel bliver tegnet og bygget specielt. Der findes nogle ganske få typer orgler, men det er kun mindre orgler. Men til enhver kirke af en vis størrelse, der bliver hvert enkelt orgel specielt bygget til den kirke. Men jeg kan slet ikke forestille mig, at jeg ville være lige så glad for at spille på fløjte og komme med min lille fløjtetaske. Det fede ved orglet er jo, at man har magt ved. Man har magt over en fantastisk lyd. Det er en enorm følelse at sidde ligesom i et cockpit i et fly og styre alle de her ting og sager. Og så er det fascinerende selvfølgelig i meget høj grad det med pedalet, at man altså spiller med benene. Der kan være et registertræk, der hedder non-tangiata, det betyder rør mig ikke. Når man så trækker det ud alligevel, så kommer der sådan en rævehale ned og daskede organisten oven i hovedet. Men det sjoveste, jeg har hørt om, det var, at der var et registertræk på et tysk orgel, eller det er der sikkert stadigvæk, der står Rauschwerk. Og når man trækker Rauschwerk ud, så kommer der et barskab med flasker og glas ud af orglet. Jeg kunne ikke forestille mig, at jeg ikke skulle spille. Altså nu er jeg 71 år og er pensioneret. Men hvis man forestillede sig, at jeg holdt op med at spille i kirke, så ville jeg i løbet af et halvt år måske ikke turde at spille. Altså man taber meget hurtigt den evne, man har, hvis ikke man bruger den. Kirken betyder mest for mig musikalsk. Men jeg har altid haft en fornemmelse af, at jeg hørte til dig. Så jeg har haft en jernvilje. Det har været helt enormt, hvad jeg har måttet mobilisere for at gøre det. Det er jo kraftpræstation. Det er jeg rigtig glad for i dag.